Ja, velkommen til jer, kære publikum, til jer, kære musikere på scenen og ned for scenen, til denne første gaf-matiné i det her nye spillested, der hedder Richter, som siger, hedder Gypsy Swing Tetten. Det består af Henning, der spiller mundharp, han står derude. Og vi andre, vi er navlet heroppe, fordi vi har ledninger og instrumenter og mikrofoner og sådan noget. Vi lægger ud med et nummer, der hedder Coquette, som er skrevet af Green, Karn og Lombardo i 1928. Det kan I sikkert nok huske. Yeah, so I'm going to go, man.
hjertelig tak.